Velkommen til mit foredrag. Jeg hedder Svend Brinkmann, og jeg er professor i psykologi på Aalborg Universitet. Og jeg vil beskæftige mig i det her foredrag med social kreativitet, og det skal forstås i to betydninger. For det første så mener jeg, at kreativitet er en social proces, fordi den har sociale betingelser. Uanset hvor genial man er som individ, så vil der altid være en social baggrund for ens genialitet, en social oprindelse til ens geniale evner. Kreativitet forudsætter social påvirkning og ofte langvarig træning. Desuden så vil en social kontekst være nødvendig for at ens frembringelser kan blive anerkendt som kreativ. Det er almindeligt at definere kreativitet som nyhed plus værdi, som min kollega Line Tanggaard gør her. Hun siger, det kreative er det, som anerkendes som et værdifuldt bidrag inden for praksisfællesskaber i et bestemt domæne. Det betyder, at man ikke er kreativ, blot fordi man laver noget, som ikke er set før. Hvis man bare skaber noget nyt, der er totalt adskilt fra en social sammenhæng, så er det ikke kreativt, men galskab. Det er ikke i sig selv kreativt, hvis jeg for eksempel putter ketchup på risengrøden derhjemme, når jeg laver mad til min familie. Det er heller ikke kreativt nødvendigvis, hvis jeg nu begynder at gå på hænder i den her foredragssituation. Begge dele er nyt og usædvanligt, men der er ringe sandsynlighed for, at aktiviteterne kan anerkendes som værdifulde inden for de relevante praksisfællesskaber. Hvis jeg nu laver den her risengrød med ketchup på, så vil min familie formentlig nægte at spise det. Og hvis jeg nu går på hænder i en foredragssituation som her, så vil lyttere og seere huske det fra foredraget, og ikke det, der egentlig var indholdet i det, jeg siger. Dermed ikke være sagt, at det ikke kan være kreativt at gå på hænder her, for eksempel. Det kan det måske godt, hvis der er en bestemt pointe, jeg ønsker at formidle med det. Men sagen er bare, at det kun er en kreativ handling, hvis den anerkendes som værdifuld i det her praksisfællesskab inden for et bestemt domæne, hvor praksisfællesskabet måske er universitetet her, og domænet er pædagogik. Man kan altså ikke være kreativ ved bare at gøre noget nyt og noget anderledes. Der kræves altid en social sammenhæng, hvori det nye anerkendes. Desuden så er det væsentligt, at kreativitet ikke skabes af intet. Kreativitet bygger nødvendigvis på sociale traditioner og fællesskaber. Ifølge den gamle antropolog Marcel Mauss, så adskiller kreativitet sig netop fra magi, ved at mens sidstnævnte, altså magien, opfattes som skabelse ud af intet, ex nihilo, som man siger på latin, så er kreativitet netop en proces, hvor man anvender eksisterende kulturelle ressourcer på nye og værdifulde måder. Man skaber altså altid ud af noget. Udover at kreativitet skal opfattes som en social proces, så vil jeg også beskæftige mig med social kreativitet i en anden betydning, nemlig som vores evne til at skabe det sociale. Udvikle det sociale liv i bred forstand. Det, jeg kalder social kreativitet, det bliver her udtrykt i handlinger, der skaber nye og værdifulde sociale relationer, relationsformer. Når man læser bøger om kreativitet, så behandles denne evne til social kreativitet sjældent eksplicit. I en bog om kreative tider, for eksempel, belyser Feivel Kupferberg kreativitet inden for de her 4 såkaldte kreativitetsdomæner, som jeg her kalder de traditionelle kreativitetsdomæner. Det er det kunstneriske, det videnskabelige, det industrielle og det pædagogiske kreativitetsdomæne. Og jeg er enig i, at det er væsentlige domæner. Jeg er også enig i, at det kan være nyttigt at holde dem adskilt fra hinanden. Men jeg ønsker her at pege på noget, jeg mener er en mere basal kreativitetsdimension i vores liv, som muligvis endda ligger til grund for de her 4 traditionelle domæner. Og det er det, jeg kalder social kreativitet. Det er en helt basal dimension, fordi vi som sociale væsener hele tiden skal skabe det sociale. Det er noget, vi gør hele tiden, også noget, jeg gør lige nu. Antropologerne Tim Ingold og Elizabeth Hallam, de er inde på det samme fænomen, som de kalder kulturel improvisation. De tager udgangspunkt i, som de siger, at der ikke er noget manuskript for det sociale liv, der er ikke noget manuskript for det kulturelle liv. Uanset hvor tilsyneladende enkle sociale aktiviteter vi har med at gøre, så er de aldrig fri for improvisation og kreativitet. Verden og verdens betingelser forandrer sig nemlig hele tiden, og vi må udarbejde det sociale livs manuskript undervejs, as we go along. Og det andet ord for det er jo så social improvisation. Så jeg ser på kreativitet, innovation og improvisation ikke som sjældne undtagelser i et hav af rutiner, men derimod som normen. Og det er også en måde at demokratisere kreativiteten på, så det ikke længere er særlige klasser
eller geniale individer eller særlige fag beskåret at være kreative. Vi er det alle sammen en meget stor del af tiden. Og det er jo lidt uortodokst udgangspunkt måske i forhold til, hvordan vi almindeligvis forstår kreativitetsbegrebet. Men det er et udgangspunkt, der har baggrund i den særlige videnskabelige, filosofiske tradition, der hedder pragmatisme. Ifølge pragmatismen så er mennesker og deres handlinger, ifølge deres natur, kreative. Mennesker er, så længe de er i live, konstant i gang med at genskabe og forny sociale relationer, og det er fundamentalt set en kreativ proces. Undtagelsesvis, ja, så kan vi fixere vores sociale liv i stivnede og rutiniserede former. Men det er snarere det fænomen, altså at vi kan fixere det, der skal forklares, end vores evne til at handle kreativt, forny og udvikle vores verden. At verden er foranderlig, og det er noget, der fordrer kreativitet som et helt almindeligt og hverdagsligt fænomen. Det er altså udgangspunktet for mit kreativitetssyn. Så det er en almen menneskelig evne, jeg forsøger at beskrive social kreativitet. Når vi er sammen med vores familier, vores venner, vores børn, vores kolleger osv., så må vi udvise den her sociale kreativitet. Skolelæreren for eksempel, som skal navigere i en klasse med vældig mange elever, hvor der sker nye ting hele tiden, er sat over for helt særlige krav måske til social kreativitet og improvisation. Der sker hele tiden nye ting i en klasse, og uanset hvor meget viden man måtte have på forhånd om, hvad der normalt sker, hvordan det generelt er med børn, og hvordan det generelt er i den her klassesammenhæng, så vil de partikulære situationer, der optræder, altid indeholde helt afgørende aspekter, som man skal tage stilling til i øjeblikket og reagere intuitivt på, kreativt på. Evnen til at få det sociale liv til at glide, og ideelt set udvikle det i demokratiske og dannende retninger, det er noget af det, som begrebet social kreativitet skal pege på. Jeg vil lige dvæle lidt ved den her pragmatisme som baggrundsfilosofi, som en slags kreativitetsfilosofi. Pragmatismen er nok den eneste anerkendte filosofiske retning, som har sit udspring i USA, og den er knyttet til tænkere som Charles Sanders Peirce, William James og John Dewey, som alle sammen tænkte og skrev og underviste og arbejdede fra og med de sidste 2 årtier af det 19. århundrede og frem cirka til midten af det 20. århundrede. Og det er især Deweys pragmatisme, og vi ser et billede af Dewey der, som jeg vil beskæftige mig med her. Pragmatismen er en filosofi om den menneskelige erfaring. Men i modsætning til mange andre erfaringsfilosofier, så ser den erfaring som noget aktivt, som havende at gøre med, at mennesket gør noget, at vi er handlende væsener, vi er sociale væsener, vi er socialt kommunikerende væsener. Vi er ikke passive ofre for erfaring, der skriver sig ind i vores sind. Vi har erfaring, fordi vi handler i verden. Og pragmatismen havde lært af Darwin der, at verden er et sted, der konstant undergår forandring. Oplevelsen af at vokse op i en ung nation som USA, med nybyggerånd osv., må også have bidraget til den grundlæggende erfaring af, at tingene forandrer sig, at tingene kan udvikles, tingene er påvirkelige af menneskelige handlinger, som pragmatisterne dyrker. Alt lige fra skyer over bjergkæder til menneskelige idéer, computer osv., forstås af pragmatisterne som begivenheder, og ikke som statiske objekter, der er fikseret. Selv plantearter, dyrearter og den slags, som man ellers troede, før Darwin var fastlagt en gang for alle af en almægtig Gud, det bedste vi nu, at også det er foranderligt. Og mennesket er særligt som en art her, mener pragmatisterne, fordi mennesket ikke bare udvikler sig passivt og tilpasser sig de omstændigheder, de lever under. Nej, mennesket kan påvirke de omstændigheder, der så igen virker tilbage på menneskets liv. Vi deltager aktivt i skabelsen af de begivenheder, der udgør betingelserne for vores liv. Og det kan vi grundlæggende gøre på den måde, vi gør det, fordi vi er en social art. Hvis medlemmer, os alle sammen, kan arbejde sammen, og vi får nogle særlige muligheder for det i et demokratisk samfund, når vi er sammen i demokratiske fællesskaber, og demokratier muliggør de her hurtige sociale tilpasninger og forandringer, hvor alle menneskers erfaring ideelt set bliver hørt og delt og tillagt vægt og betydning. Og her ligger pragmatisternes, og især Deweys forsvar for demokrati som en livsform. I en meget berømt tale, som på engelsk hedder Creative Democracy, som på dansk er oversat til skabende demokrati, der definerer Dewey demokrati på den her måde. Demokrati er troen på den menneskelige erfarings evne til at generere de mål og metoder,
hvormed yderligere erfaring vil tiltage i en ordnet rigdom. Demokrati er troen på, at erfaringsprocessen er vigtigere end et hvilket som helst resultat, der er opnået, således at de særlige resultater, der opnås, kun har en ultimativ værdi, såfremt de bruges til at berige og ordne den fortsatte proces. Så for Dewey der er der en indre sammenhæng mellem de her tre aspekter: erfaringsprocessen, demokratiet som livsform og kreativiteten. Så når han taler om erfaringsprocessen, så taler han om det, som jeg peger på som det sociale i bred forstand, der konstant skal genskabes. Og demokrati, det er så troen på, at erfaringsprocessen og det sociale som sådan ikke har, men heller ikke har brug for nogle ydre målestokke, men at det kan være sit eget mål. Og erfaringsprocessen er grundlæggende kreativ. Erfaring er for pragmatisterne her en funktion af handling, af vores evne til sammen at gribe ind i verdens gang og mærke konsekvenserne af vores indgreb. Deweys pædagogiske teori, som har haft stor betydning for skolesystemerne mange steder i verden, og især i Danmark, var baseret på, at uddannelsens funktion er for det sociale liv, hvad ernæring og kønslig reproduktion er for det fysiologiske liv, som man kan sige. Uddannelse er på en måde samfundet, der har sex med sig selv, siger Dewey. Det fysiologiske livs fortsatte eksistens afhænger af bestemte processer selvfølgelig, kender vi alle sammen, som er knyttet til fødeindtagelse og forplantning. Og på lignende vis, siger han, er det sociale livs eksistens afhængigt af videns- og erfaringsoverlevering på tværs af generationer. Og i moderne samfund, der er det umuligt at tænke om uddannelsesprocesser og pædagogiske processer, uden at inddrage en demokratisk grundforståelse. Målet med uddannelse fra et pragmatisk perspektiv, det er ikke at kunne forstå en statisk og afsluttet verden, for sådan er verden ikke, og det ved vi efter Darwin. Det er i stedet at kunne deltage i skabelsen af en ufærdig verden. Og det er altså en verden, for hvilken der ikke er skrevet noget manuskript, og som til stadighed må udvikles i kraft af de menneskelige evner til kreativitet og improvisation. Pragmatisterne hævder i forlængelse af det, at viden, teorier, ikke er repræsentationer af verden, som afspejler verden, men derimod bedst forstås som redskaber til at mestre den. Modeller, teorier, viden er redskaber, og altså ikke billeder af verden. Det er pragmatisternes grunderkendelse, og den kan vi kalde postmoderne. Det er en postmoderne forståelse, som, hvis vi overfører den på uddannelse, bliver kreativ. Altså uddannelse bliver grundlæggende kreativ for pragmatisterne, fordi redskaber netop skaber redskaber, som i det latinske creare, som er roden til kreativitet, skaber sociale relationer og fællesskaber. Viden handler ikke bare om at blive præsenteret for noget færdigt, i en eller anden færdig form. Viden handler heller ikke om at kunne repræsentere noget, statisk noget, men det handler om at kunne skabe noget, siger pragmatisterne. Det er et revolutionerende videnssyn. Undervisningen skal derfor ikke blot reproducere verden, som den er, fordi verden ikke er på nogen bestemt måde. Verden er konstant i færd med at blive til. Undervisning skal derfor selv opfattes som et redskab, der muliggør kreativ skabelse af nye verdener, af nye sociale relationer. Og i den forstand, så er uddannelsens mål ikke at videregive sandheden. Men det er at kunne danne mennesker til at kunne skabe og opretholde og rekonstruere det sociale på frugtbar vis. Man kan sige det anderledes også. For pragmatisterne er uddannelsesmål simpelthen kreativitet. I hvert fald, hvis vi forstår kreativitet på den rigtige måde. Når vi sammen skaber det sociale på en måde, hvor alles erfaringer får lov at tælle med, så kalder vi det demokrati. Ikke blot demokrati som et formelt system med stemmeret, valg og parlamenter og den slags, men som Dewey ville det, demokrati som en livsform, som en måde at relatere sig til verden og de andre på, som dermed kan skabe det sociale på frugtbare måder, som muliggør almen menneskelig vækst. Et kreativt demokrati, det er så et samfund, hvor mennesker har erkendt, at sociale relationer er et produkt af menneskelige handlinger, og ikke af en gudsgivet eller naturlig social orden. Når der ikke længere er nogen ydre metafysisk garant uden for det sociale, så at sige, så er der ingen vej udenom end for mennesker at lære selv at skabe det sociale. Dermed så får mennesker også ansvar for selv at skabe det sociale. Man siger, eller den lille prins siger, at man har ansvar for det, man har gjort tamt, og det er et ansvar, mennesker har for det sociale, kan man sige. Fordi menneskeligt liv, for en stor dels vedkommende, består i at tæmme, fiksere, ordne socialt liv.
Som antropologen Kirsten Hastrup har beskrevet det, så eksisterer sociale verdener kun for så vidt, som de praktiseres. Det sociale er grundlæggende performativt. Det har ingen eksistens uden for de menneskelige handlinger, og derfor så er enhver genskabelse af det sociale en kreativ og improviseret proces, som vi står til ansvar for. At skabe det sociale, det er konstant at genoprette den nødvendige illusion, som fællesskaber i grunden er. Og i den forstand så er al social handling kunstnerisk og altså kreativ. Spørgsmålet her, det er så selvfølgelig, hvordan man omsætter sådan nogle ret abstrakte og filosofiske forståelser i praktiske pædagogiske tiltag. Og jeg mener, der er gode grunde til for det første at sige, at vi skal dannes til social kreativitet. Og i skolesammenhæng, der mener jeg, at det forudsætter autoritet. Det er vigtigt at huske på. Selv om målet er kreativitet, så er midlet ikke en vild, uhæmmet, ustyrlig proces. Det vil blot lade de stærke dominere. Midlet er en styret proces, der indbefatter dannelse til fællesskabet. Jeg har ikke her mulighed for at opstille et færdigt curriculum eller noget, som fremmer social kreativitet, men jeg vil fremhæve 3 punkter, som man kan tage i betragtning i skolemæssig sammenhæng. For det første, demokrati har kreativitet både som sin forudsætning og som sit mål. Og det er altså selvfølgelig en pointe fra Dewey og pragmatisterne her. Vi får ikke et levende demokrati, hvor mennesker sammen kan gøre sig erfaring og skabe det sociale uden social kreativitet. Det gælder i stor målestok for det, vi kalder samfundet, og det gælder i lille målestok for en skoleklasse for eksempel. Hvis ikke mennesker har evner og mod til kreative handlinger, så er demokrati som livsform, det kreative demokrati, som Dewey talte om, så er det umuligt. Samtidig så har den slags demokrati også social kreativitet som sit mål og sit sandsynlige resultat. For det andet, så kan vi huske på, at i en foranderlig verden, der kan gentagelsen faktisk være kreativ. Vi skal ikke være bange for gentagelsen. Vi skal ikke tro, at den hæmmer social kreativitet. Imitation, rutine, gentagelser kan sagtens være kreativt, også i en skoleklasse for eksempel. Og have sådan noget ritualer som talerække for eksempel, klassens time, eller hvornår det nu er, det er ikke nogen hindring for at skabe gode sociale relationer. Det er en forudsætning for det. Pragmatismen vil insistere på, at den vanemæssige handling, hvor man opøver vaner, både er en forudsætning for kreativitet og selv kan være kreativ. For vaner er fleksible og tilpasningsdygtige og ikke rigide mekaniske reaktionsformer. Verden forandrer sig konstant, og ikke 2 lektioner er ens. Så selvom man synes, at noget måske er rutinepræget, så kan det netop give anledning til improvisation, fordi der er et relativt stabilt element. Inden for musik, for eksempel, er improvisation kun mulig, fordi der er relativt stabile genrer, rytmer, harmonier, traditioner osv., som selvfølgelig kan udvikles kreativt, men som samtidig i mange sammenhænge tjener som fundament for den her improvisation og innovation. Og endelig, i en foranderlig verden kender vi sjældent vores mål. Det er godt at huske på. Hvad er målet med de menneskelige samfund? Det er et spørgsmål, der er så abstrakt, at det næsten ikke giver mening. Deweys pragmatisme fortæller os, at målet er vækst, hvilket i sig selv er uhyre abstrakt. Men det peger alligevel på, at målet med den sociale erfaringsproces ikke kan være andet end at muliggøre nye og ideelt set bedre former for erfaring. Demokrati er den mest sandsynlige garant for, at det sker. Men spørgsmålet her minder os om, at eksperimentalpsykologiens måde for eksempel, fra mit eget fag, den måde de studerer kreativitet på, ofte er begrænsende. Man præsenteres for et klart problem, og så bliver det undersøgt, hvor hurtigt man finder en løsning. Klart defineret problem. Men i virkeligheden så er det jo meget sjældent, at vi overhovedet ved præcis, hvad et problem er. Man kan sige, at i det øjeblik, vi har defineret problemet, så er vi godt i gang med at løse det. Og det er sådan, problemer ser ud i den virkelige verden. Der er uro i klassen for eksempel. Vi er kørt fast i det sociale liv på en måde. Er det uroen, der overhovedet er problemet? Er det elevernes sociale baggrund? Er det deres kedsomhed? Er det lærerens undervisning? Eller noget helt femte? Det sociale liv har ikke noget manuskript, som jeg har sagt et par gange. Derfor så kan vi ikke forstå social kreativitet ud fra analogien om, at vi skal få nogle foruddefinerede puslespilsbrikker til at danne et bestemt billede. Det er en dårlig analogi for kreativitet. En bedre analogi for social kreativitet, det er maleriet, som først opstår i det er malet.
Og det er måske den form for tænkning, vi skal have i spil, når vi skal forstå, hvordan mennesker sammen skaber det sociale. Det er den form for tænkning, vi laver det sociale, som vi laver et maleri. Det findes ikke forud for, at vi skaber det, og derfor så har vi ansvar for det, vi skaber. Det er den form for tænkning, vi skal have ind i den pædagogiske verden, hvis vi skal fortsat udvikle det kreative demokrati, som Dewey talte om. Tak for jeres opmærksomhed.